Hej. Hej. Hej til dig, der tænker på den her video. Det er 8 måneder siden, vi sidst har lavet en video på den her kanal. Så hop lige ind og se den, og se, at det synes jeg 8 måneder siden. Ja, og smid en like. Det er rimelig vildt, at det er allerede 8 måneder siden, at vi startede den her YouTube-kanal. Den her rejse Og vi bare har gået så hurtigt. og vi har bare opbygget os fra der. Fra 0 følgere til... Ja. 1 million. Nå, vi har danset lige nu, og vi vil bare lige lave den her blog, fordi jeg hørte det ret lang tid siden, og så jeg bare lidt givet. Jeg tror ikke, vi må. Så Chiller, vi har det godt, altså. Det er så nice. Der ved jeg godt, det er at meget vi fedt. Hold da op. Ja, det var bare lige vores lille update på livet. Vi har tænkt os at poste en video igen om et halvt år igen. 8 måneder. 8 måneder igen. Om 8 måneder. Der går vi så i 9. klasse. Ja. Så vi ses om 8 måneder. Hej.